Velkommen til Bodega-barn, en podcast, hvor vi taler om det at være voksenbarn af alkoholiker eller misbruger på anden vis. Indtil nu så har vi jo primært hørt mig fortælle min historie. Jeg har talt med min søster, og jeg har haft Jeppe, min kæreste, med inden forbi til en snak om det liv, jeg lever. Og i den forbindelse har jeg jo virkelig haft lyst til at høre andres barndom, andre gæster. Og i dag der har jeg haft en snak med Line. Line har haft det, man kalder en anden opvækst, tror jeg, end min. Hvor min jo sådan var meget sådan synligt, tror jeg, for dem, der gad at kigge, hvad det var, der foregik. Så har Lines barndom været præget af, at det sådan lidt skulle foregå i stilhed. Udad til en kernefamilie, inden for murene en ret voldsom familie. Særligt Lines mor har, udover at være, jeg tror man kalder det en skjult alkoholiker, så har hun været meget voldelig. Line har nogle historier at fortælle, som berørte mig en del. Den der latente vold, eller latent er det jo ikke, men skjulte vold mod børn, hvor man lige niver, så det ikke kan ses under t-shirten, og i det hele taget bare er virkelig voldsom mod det ene barn. Lines lille søster har en helt anden oplevelse af deres opvækst, og det er for mig interessant at høre, hvordan Line gennem sit voksenliv har copet med den her barndom, hvordan hun i modsætning til mig jo faktisk bare har valgt at skubbe det væk, sige det var det kan jeg ikke ændre på, jeg er som jeg er, og jeg kan pisse godt lide mig selv. Og så har hun taget en beslutning med sin lille søster om altid at være glad. Jeg synes, det er en virkelig spændende samtale. Det er også et spejl til jer derude, som har haft en opvækst. Og måske har den ikke været så synlig som min, men mere som Lines. Og i det ligger der jo også nogle gode refleksioner. Jeg glæder mig vildt meget til at mødes med Line, og jeg glæder mig til, at I skal lytte med til vores samtale. Jeg håber, at du nyder den lige så meget, som jeg gjorde. God fornøjelse. Jeg hedder Line, og jeg bor på Frederiksberg. Og så skulle jeg til at sige sammen med min søn, men han er lige flyttet hjemmefra, så det gør jeg ikke mere. Så arbejder jeg i et stort internationalt firma til hverdag. Ja. Og så arbejder jeg også ude i lufthavnen nogle gange i weekenderne. Okay. Som ekstra arbejde. Ja, som? Nede i tax-free, som okay. Står gøjler nede i en kasse. Okay. Mest nu. Ja. Så interesserer jeg mig rigtig meget for politik, samfund, alle mulige andre ting. Og så synes jeg bare, det er en fed idé, du har fået med, at vi ligesom kommer til at tale om nogle af de her ting. Tak. Fordi det eksisterer stadigvæk, og rigtig mange lider under det, og rigtig mange gør sig en hel masse overvejelser senere hen i livet. Og hvis du kan hjælpe et barn eller et ungt menneske, så synes jeg allerede, du har gjort meget. Ja, tak. Selv tak. Og din baggrund, Line, du sidder jo, fordi du er bodega-barn, ligesom jeg selv er. Ja. Det er jo nok først gået op for mig lidt sent i livet, egentlig hvordan jeg var ledes. Ja. Men den ene af mine forældre, min mor, har haft et alkoholmisbrug on and off. Og jeg har måske først senere hen i livet sådan rigtig tænkt over, hvad i alverden, måske hvad det der foregik. Okay. Så din opvækst var tumultarisk. Ja. På nogle områder. Altså den gik meget i rigtig, rigtig mange retninger. Der er nogle af mine familiemedlemmer, som senere hen i livet ligesom har gjort sådan nogle overvejelser om, hvad der foregik, som mener, at min mor nok fik en fødselsdepression, da jeg blev født. Mm-hmm. Men ikke, ordet fandtes nok ikke rigtigt dengang. Nej. Og derfor brugte jeg også rigtig meget tid ude hos mine bedsteforældre. Okay. Og det tror jeg, der har været flere forskellige årsager til. Ja. Så derfor har jeg ikke særlig mange minder fra, da jeg var helt lille. Okay. Men hun drak helt fra, du blev født, eller? Det har jeg jo ikke nogen erindring om, for jeg kan ikke huske de første mange år af mit liv. Nej. Jo, altså jeg kan godt huske
nogle ting, men jeg kan mest huske, at jeg var ude hos mine bedsteforældre, indtil jeg startede skole. Altså, det er jo meget klassisk bodegabarns overlevelsesinstinkt og ligesom blokke ting ude. Ja, og så kan jeg ikke huske, om det er ting, jeg har set på billeder, eller om det er ting, der er sket. Og man kan sige, hvis mit minde er svaret til billedet, så det er jo nok det, jeg tror, jeg kan huske. Ikke? Jo. Ja. Jeg havde et meget, meget tæt forhold til mine bedsteforældre. Og de, der var ligesom... Jeg tror godt, de vidste, der var noget galt. Ja. Men det er jo klart, det kan man sige det for det første ikke til et lille bitte barn. Og hvis ens datter ikke har det godt, altså det er en skød situation for dem også. Ja. Og det er jo i start 80'erne. Hvad skal man gøre? Ja, lige præcis. Hvad skulle man gøre? Ja. Man blandede sig jo ikke i hinandens... Nej, og jeg tror ikke, at sådan noget med... Altså, jeg ved det ikke, fordi for det første kan jeg ikke huske det, og for det andet, så var jeg jo bare et barn. Men altså, jeg ved heller ikke, hvordan man gjorde med underretninger, for eksempel. Nej. Og jeg tror slet ikke, at man lavede underretninger på sine egne børn. Nej, det tvivler jeg også på. Ja, det der er det lidt... i dag næsten, vel? Det kan man sagtens. Ja, jeg tror ikke, der er så mange, der gør det. Stadig. Hvis problemerne er slemme nok, så er der nogen, der gør. Og det siger jeg sådan ud fra et personligt eksempel, som ikke er mig. Ja. Godt, så fik vi det på plads. Ja. Men Lene, kan du huske noget som helst fra din barndom? Hvordan var sådan en... Gik du i skole, i børnehave? Ja. Var det sådan et for dig almindeligt hjem, også set udefra med noget stabilitet? Eller var det sådan noget... Altså, jeg kan jo godt huske, jeg kan selvfølgelig sagtens, jeg har gået i den samme folkeskole altid, og jeg kan også godt huske, at da jeg skulle starte i skole, der var det min morfar, der cyklede med, indtil jeg kunne huske vejen hver dag. Det har jeg ingen anelse om, hvorfor. Men i princippet kan det jo bare være, fordi han også har syntes, det var hyggeligt. Yeah. Og jeg husker det som om, og de boede jo ret langt væk, men de var der også ret tit at sove, der hvor vi boede, ude i provinsen. Men jeg tror, jeg var ret afholdt som barn, men jeg havde også kæmpestort pleasergen. Fordi man manøvrerer sådan hele vejen rundt, og man er simpelthen ret tidligt, tror jeg, man er vant til at kigge på folk og ligesom sige og lure lidt på, hvis jeg gør det her, fortsætter du med at være i godt humør, eller hvis jeg gør det her, sker der så noget, der ikke er specielt fedt. Så er jeg kæmpe pleasergen. Og så over for mine klassekammerater og sådan noget. Og ikke sådan noget med, at de hverken var ubehagelige, men var rigtig, rigtig gode til at spore mig ind på, hvornår vi var gode venner, og hvad der skulle til, eller afværge konflikter og sådan noget. Så det kan jeg godt huske. Og så kan jeg huske, at jeg får... altså et af de allerførste minder, jeg sådan har, det er, at jeg ligesom kan se, at min lille søster bliver 2 år. Og der er 4 år imellem os, ikke? Ja. Og det synes jeg bare mærkeligt. Altså, der er helt lukket og slukket før det. Okay. Sådan, umiddelbart. Ja. Men du kan huske, at hun bliver 2? Ja. Ja. Og jeg kan huske, at der er en, der har lavet sådan noget det er 80'erne. alt var lidt mærkeligt. En eller anden form for noget hjemmelavet islavkage. Og jeg kan huske, der er mange mennesker inde i... Der kan jeg have været 7, ikke? Ja. Jeg kan huske, der er mange mennesker inde i min forældres stue. Men det er noget af det allerførste, jeg kan huske. Jeg synes, det er så syret, at der ligesom er lidt halvblankt før det. Det er sådan ubehageligt, ikke? Jeg synes bare, det er mærkeligt. Ja. Hvor var din far henne? Jamen, de boede sammen. Okay. Han havde meget skifteholdsarbejde, sådan rullende i hele døgnet. Ja. Og min mor arbejdede om eftermiddagen og om aftenen. Ja. Ja. Okay. Ja. Så mange venner, eller var du sådan en enspænder? Eller? Nej, jeg havde utrolig mange venner, men jeg kan godt sådan i bagklogskabens ulideligt klare lys egentlig spekulere på, om det var specielt tæt. Ja. Og når jeg tænker over for eksempel nogle andre unge mennesker i min familie, hvor tætte de har været med deres barndomsvenner og sådan noget, så er en eller anden fornemmelse af, at vi var, altså, det er super fint. Og jeg husker dem som søde og rare, men jeg har ikke en fornemmelse af, at det egentlig var specielt tæt. Tror du, det er meget sådan bodegabarnsagtigt lige at holde folk ude i den der arm? Ja, det tror jeg. Og jeg tror også, det er sådan noget med, altså, jeg havde ikke sådan hemmeligheder som barn med mine veninder. Altså, jeg havde det fint med dem. Jeg gik jo ikke fritidshjem. Der er nogle gange, så havde de hyret sådan nogle unge piger til at passe os,
hvis deres arbejdsliv overlappede der om eftermiddagen om aftenen. Og det ville man jo sikkert heller ikke få lov til i dag, men jeg har ret tit med mine veninder på fritidshjem. Okay. Og der har ligesom været en eller anden forståelse af, selvom jeg ikke gik der, og jeg ved ikke, om de ikke havde råd, eller om hvorfor de prioriterede, at jeg ikke skulle gå der, for det var faktisk det, jeg allerhelst ville. Ja. Så var der ligesom sådan en fornemmelse hos de der pædagoger, hun kom bare. Det fik du lov til at hænge ud der. Ja, så kunne jeg bare tås med på fritidshjem. Ja. Og det ville jo ikke gå i dag heller. Nej, det ville det ikke. Nej. Der ville en eller anden pædagog jo blive begravet i klager, bureaukrati og alt muligt andet. Ikke? Ja. Og fair nok, faktisk. Ja. Ja. Nå. Så helt egentlig ud fra almindeligt sådan kernefamilie, eller? Ja, altså, det tror jeg, der var mange, der synes. Ja. Ja. Men altså, min mor er jo gået bort for 10 år siden næsten. Ja. Og det er jo nogle gange også lidt svært, fordi hvad kan man egentlig tillade sig at fortælle om andre menneskers historie, og hvem lytter, og alt muligt andet. Ja. Men altså, hun var ret hårdfør, ikke? Okay. Hvordan? Jamen, for eksempel kunne hun godt have en tendens til at slå mig. Okay. Og jeg kan jo ikke sige, om det er sket 4 gange, eller om det er sket rigtig mange gange, for det er jeg faktisk selv ret meget tvivl om, men jeg kan se det for mig, og jeg kan også godt huske det, ikke? Ja. Og så kunne hun også godt, hvis hun blev sådan rigtig, rigtig vred, for eksempel, så have sådan en tendens, nu sidder jeg og viser dig dem, det er der ikke nogen, der kan se, sådan en tendens til at nive heroppe i armen. Au. Hvor, den der tynde hud? Den, her. Helt op, hvor man ligesom er sikker på, at der er i hvert fald en t-shirt, der går ned over. Ja. Og det er sådan noget, hvor man sådan tænker, det er helt sindssygt. Okay. Sådan når du havde, var der sådan en grund til det? Og det var der jo ikke. Altså lad mig, det starter med, mit spørgsmål jeg forstår godt, hvad du mener. Måde. Ja. Der er jo aldrig en grund til at slå eller nive børn. Men var det fordi, hun synes, du var uartig? Jeg kan slet ikke se mig selv som et uartigt barn. Altså som i overhovedet ikke. Men det er jo klart, at hvis man hele tiden føler, at man sådan skal passe på at være nervøs, eller der sker jo tit det, hvis man ikke får en positiv opmærksomhed, så vender man sig til den negative opmærksomhed, vil jeg tro. Ja. Og nogle gange, så er det sådan en spiral, så kan man slet ikke komme ud af det, og så er det den eneste opmærksomhed, man ved, man kan få. Ja. Så jeg har sikkert sagt noget, eller gjort noget, men jeg kan ikke sådan rigtig 100% fortælle, hvad det var. Jeg kan huske en gang, hvor jeg forsvarede min lille søster, fordi der var kæmpe forskel på os. Og det er ikke sådan noget, jeg bare sidder og siger, som at hun fik en pakke Lego mere, eller sådan noget. Det er ikke sådan noget. Men det her var virkelig min mors drømmebarn. Okay. Og derfor tog min far sig jo også ikke så meget af mig, på en eller anden facon, kan man sige. Der havde vi gjort et eller andet. Og der kan jeg simpelthen huske, at vi begge to fik vasket munden med sæbe. Altså sådan, jo. Altså rigtigt? Ja. Wow. Og der har vi jo, vi må jo sagt et eller andet. Det er jo ikke, fordi vi har pillet en busk op eller sådan noget. Et stykke sæbe ind i munden på et barn. Ja, det synes jeg var ret sindssygt. Ja. Fordi, hvad kan børn kalde en forælder, som kan retfærdiggøre det? Ingenting skulle man jo synes. Ja. Nå. Så hvornår går det op for dig, du siger, at du sådan lidt har været, det er ret sent, at du finder ud af, at det egentlig er sådan en opvækst, du har haft? Hvad er sådan vendepunktet? Hvad er det, der gør, at du tænker, måske var det ikke sådan helt normalt? Altså, der er sådan, jeg tror måske, altså fordi man ved det jo godt, at det ikke er normalt. Ja. Og man ved jo godt, for eksempel som barn, når man altid hellere vil være over hos sine klassekammerater, veninder eller venner. Det var en god skole, jeg gik i, og en god klasse. Når man altid hellere vil være over hos alle andre. Ja. Altså, man ved det ikke dengang, men det ved man jo godt på et eller andet tidspunkt. Men altså, en af de første gange, hvor jeg sådan tænkte, det var alligevel satans, det var nede at besøge min onkel. Jeg har en fætter, som er sådan 11 år yngre end mig, men det var alligevel meget hyggeligt, der kom sådan en. Jeg var nede og besøge dem. Jeg kan ikke rigtig selv huske, om jeg er en 15, 16, 17, 18 år. Altså det står sådan lidt, men det må være deromkring. Og simpelthen fortæller ham, at jeg synes, det er så mærkeligt, at de aldrig gjorde noget. Fordi man vidste, at hun slog os, eller slog mig specifikt. Hun var ret hårdhændet. Og det kan jeg huske, at jeg sidder og fortæller ham, og siger, hvorfor gjorde du ikke noget? Ja. Hvorfor har du aldrig gjort noget? Og sådan nogle ting.
Og så kan jeg huske, at han siger det til min mor. Okay. Altså han siger til din mor, at du har spurgt ham, hvorfor? Ja. Det kan jeg huske. Ja. Og det var ikke en særlig fed. Hvad skete der? Jeg tror ikke, der skete noget, hun blev selvfølgelig edderspændt rasende. Ja. Og så ændrede mit forhold så også ret meget til min onkel, fordi så tænker jeg, det tror jeg heller ikke er helt normalt. Hvad svarede han? Det kan jeg simpelthen ikke huske. Nej. Okay. Jeg synes, det var ret tarveligt, at jeg selvfølgelig ikke engang siger på, at jeg kendte ordet fortroligt, men altså... Ja. At man tror, man er i et fortroligt rum. Ja. Er det den eneste gang, du har forsøgt at sige noget til en voksen? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg kan ikke forestille mig, at jeg ikke på en eller anden facon som barn har snakket med min mormor og morfar om det, men som jeg var rigtig, rigtig tæt på og holdt utrolig meget af. Ja. Og de var en kæmpe støtte. Men jeg tror også godt, jeg har forstået, både som barn og voksen, at deres hænder var bundet på ryggen. Ja. Det tror jeg. Ja. Men der har været sådan en eller anden forståelse af, at de har godt vidst det. Altså, de var meget omsorgsfulde. Okay. Ja. Og det var deres datter og 80'erne, og vi kan putte meget ind under 80'er-kasketten. Ja. Men det tror jeg godt. De boede inde i byen, og de tog også tit op til os og til overnatninger og alt sådan noget. Ja. Så jeg tror ligesom, de har gjort det altså så godt de kunne inden for de rammer, de ligesom havde opereret indenfor. Ja. Hvor var din far henne, når hun slog eller næv eller? Gik op i luften. Okay. Ja. Så han var faktisk sådan... Altså, han var på mange måder enormt omsorgsfuld og ret meget, men han var også utrolig konfliktsky. Ja. Og han skulle ikke rodes ind i noget som helst. Okay. Ja. Nå. Og på en måde holdt jeg jo altså super meget af ham, men det er jo også først som voksen, man sådan tænker, du kan godt lige have gjort et eller andet. Ja. Altså, ja. Ikke alt det der med at gå og kigge op i luften og bare... For tingene forsvinder jo ikke rigtigt. Nej. Ej, det gør de desværre sjældent. Ja. Det ville også være fedt. Ja. Altså som voksen, nu tumler jeg jo rundt i det, men ellers så må du bare stoppe. Det er jo måske 3,5 år siden min farfars søster på et tidspunkt lærte vi min farfar at kende, og der var sådan 13-14 år, og min farfar og hans familie, kan man sige. Ja. Jeg har aldrig set ham, før jeg var 13. Men fik også et rigtig nært forhold til min farfars søster og hendes mand. Og det, jeg tror, hun er jo en meget gammel kone nu. Over 90. Ja. Og jeg tror, det måske er 3,5 år siden, hvor hun nærmest var... Hun er jo ved at være lænket til en kørestol. Og bor i en sådan beskyttet bolig eller ældrebolig. Jeg er sådan lidt i tvivl om, hvad det hedder. Ja. Men vi havde et ret nært forhold til dem, og hvor hun sådan for 3,5 år siden, der sad vi og snakkede om alt muligt, og så var min far lige ude og et eller andet, something. Hun sagde, at jeg er virkelig ked af, at vi aldrig hjalp dig. Okay. Og det var sådan lidt, altså der er gået, 30 år. Altså sagde hun til dig? Ja. Det beklager jeg virkelig. Okay. Hvor man sådan tænker, jeg vidste slet ikke, du har opfanget noget som helst. Hvordan lander det hos dig? På en måde så føler man enormt set, at der er nogen, der ligesom ved, altså føler mig enormt set, faktisk. Og jeg blev faktisk mere taknemmelig, end jeg blev ikke sur. Altså, jeg er både for gammel og alt muligt til at blive mopset over sådan noget. Ja. Og så kan man godt lige have sådan, hvorfor er der ikke nogen, der gør noget? Ja. Og vi kan jo komme til at sige det her 1000 gange. Altså, man gjorde ikke sådan noget i 80'erne. Nej. Man blandede sig ikke i alt muligt, vel? Altså, nej. Det er også bare blevet sådan lidt en undskyldning, ikke? Jo. Som vi sådan bruger, og jeg gør det jo selv. Altså, det er jo 80'erne og 90'erne, og vi blandede os jo ikke, og alle havde deres og sådan noget. Det er bare sådan, det siger jeg bare lige til 2025. Det er simpelthen ikke godt nok. Nej. Altså, hvor har der været mange af vores slags, hvor får jeg mange mails i løbet af et år fra bodegabørn, der lige præcis er vokset op i 80'erne og 90'erne, og sådan lidt, der var aldrig nogen, der gjorde noget. Nej. Der var aldrig nogen, der sagde noget. Nej. Så. Men jeg tror,
virkelig på, at mange, altså i hvert fald de ældre i min familie, mine bedsteforældre og sådan den ældre generation. Ja. Altså jeg tror faktisk på, at de gjorde det så godt, de kunne. Ja. Men var det ikke måske også noget med at håndtere tingene inden for hjemmets 4 vægge? Så tog man den lige i familien og gjorde, hvad man kunne. Og jeg havde også en tante, der kørte forbi og lige holdt øje en gang imellem og sådan noget. Hvor jeg jo godt sådan kan tænke, undskyld, hvis du vidste, jeg var alene hjemme som 4-årig med min spæde lille søster. Ja. Skulle du så ikke have ringet til en ven? Ja. Altså skulle du ikke lige have ringet til kommunen eller noget og sagt, min svogers svigerinde har simpelthen ikke styr på de der børn. Ja. Men det gjorde man ikke. Nej. Man tog den lige selv, ikke? Så kom hun lige ind og sikrede, at babyen havde en tør ble og noget at spise, og så kørte hun på arbejde, ikke? Og så var den 3-årige og spædbarnet alene hjemme igen. Jeg tænkte sådan, what? Ja, og det ville jo aldrig ske i dag. Forhåbentlig ikke. Nej. Men hvad med skolen, Line? Der var ikke nogen i skolen, der reagerede? Eller? Nej, overhovedet ikke. Nej. Men jeg tror heller ikke, de vidste ikke. Altså, jeg havde den samme klasselærer hele livet. Og jeg har ikke nogen... Altså, jeg stolede ret meget på hende. Ja. Så det er egentlig underligt, at jeg aldrig har sagt noget til hende. Ja. Børns loyalitet er stor. Ja. Og så det jo også pænt ud. Vi altså, det er jo helt underligt i alt det her kaos af jeg ved ikke, om det er en fødselsdepression. Altså, men det virker meget sådan maniodepressivt, eller altså hele hendes liv efterfølgende. Det altså enten er vi helt oppe at flyve, eller også er vi virkelig helt i bund, ikke? Ja. Og der er ikke nogen diagnose, så det er derfor, jeg sådan sidder og padler. Altså, ingen ved det. Men noget var der. Noget er helt rablende galt. Ja. Men vi skulle jo for eksempel gå til dans. Ja. Sådan noget standard og latin i fine kjoler og alt muligt andet. Og det var også dengang en halvdyr fornøjelse, selvom det var ude i provinsen. Ja. Og når man ikke har særlig mange penge, så synes altså... En spøjsprioritet. Spøjsprioritet. Ja. Og jeg kan ikke huske, at jeg sådan lige har sagt, må jeg please få en paljetkjole på? Men jeg kan ikke huske det. Nej. Men det var simpelthen... Så tvang er et lidt hårdt ord, ikke? For jeg kunne rigtig godt lide at gå til dans, og var god til det. Jeg synes bare, det er en helt vildt mærkelig prioritering. Man har så mange andre udfordringer i hjemmet. Ja. Og så er det, vi skal. Var det sådan en... havde hun sådan en... og det bliver lidt ledende spørgsmål, jeg skal nok komme hen til, hvorfor jeg spørger, men var der sådan et behov for at have en facade af, at ting var i orden og pæne og sådan, eller var det bare dansen, der ligesom var det? Altså, de havde jo ikke særlig mange penge. Nej. Altså, det var 2 ufaglærte jobs. Og så har de selvfølgelig købt et hus, fordi huspriserne... også nu kan 80'erne få skyld for noget. Der var huspriserne til at betale. Ja. Men når du spørger, så tænker jeg selvfølgelig, fordi hvad skulle det ellers være? Ja. Jeg spørger, fordi... Det så jo flot ud, når man så skulle til konkurrencer, eller der blev taget billeder, eller de skulle invitere, så inviterede de jo folk med til afdansning. Altså, og mine forældre svømmede ikke i penge, altså nærmest det modsatte, ikke? Ja. Så blev der inviteret med til afdansningsbal, så skulle mine bedsteforældre sidde deroppe og sidde og kigge på alt det deroppe i en stor hal og sådan noget. Altså, det er jo helt vildt mærkeligt at bruge penge på, hvis man ikke har nogen. Ja. Jeg synes, som jeg sådan taler mig igennem bodegabørn, det er jo det, jeg faktisk gør lige i øjeblikket, så tegner der sig simpelthen et billede af sådan en lav, eller en arbejderklasse, som i virkeligheden jo, nu gætter jeg, for jeg har ikke spurgt dem, måske var lidt flove over det, de kom fra, så der, hvor de kunne pynte, der pyntede de. Ja. Altså, jeg havde jo også sådan en far, hvor ting skulle være, og bordene skulle dækkes, og det skulle se ud på en bestemt måde, og der skulle være rent og ordentligt og sådan noget, selvom alt var fuldstændig kaos. Ja. Og jeg har bare mødt nogle stykker nu, som har sådan den der fortælling om noget, de skulle gå til, noget, der sådan udad til skulle være et billede på noget, som slet ikke fandtes i virkeligheden, ikke? Ja, jo. Men når der var gæster, det er, som du siger, altså så det altså helt vildt flot ud, ikke? Ja. Altså det hele. Ja. Flotte borde. Altså de boede ikke sådan vildt. Det var ikke sådan fancy, de boede, vel? Altså. Men det var rent? Der var klinisk rent, nærmest, ikke? Ja. Så det flot ud, det hele. Og så kunne det bare være kaos igen dagen efter. Ja. Og man bliver også selv sådan lidt...
Okay, nu smiler vi. Ja. Okay, men så lige om lidt, så ved vi ikke, hvad der sker igen i morgen. Nej. Ja. Så var det så også sådan faktisk, når du nu siger det på den måde, var hun også kærlig, eller var hun bare kun... Nej, ikke over for mig. Nej. Og da vi har snakket om de her ting, og jeg har fulgt med i din historie igennem rigtig, rigtig lang tid, så har jeg altså været på jagt i gemmerne efter helt vildt mange ting. Ja. Og så fandt jeg, men det kan man ikke se. Det er, jeg blev døbt. Jeg har taget et billede med, jeg vil vise dig, hvor jeg bliver døbt. Det er min mormor og morfar. Og du er hvad her på billedet? Der er 13. Ja, du bliver døbt som 13-årig? Ja, fordi ellers så kunne jeg jo ikke blive konfirmeret. No. Og jeg var rigtig glad for min mormor og morfar. Det kan man se. Din mormor ser meget, meget glad ud. Ja. Og så året efter bliver jeg konfirmeret. Men man kan også se, at min mormor står og holder om mig. Ja, det gør hun også her. Gør hun ikke det? Jo, det står min mormor. Ja. Her der bliver jeg konfirmeret, og der ligner det simpelthen, at min mor simpelthen har kigget på det billede, hvordan man måske skal gøre en eller anden indsats for at holde om sit barn. Og jeg kan simpelthen se på mig selv, på mit konfirmationsbillede, at der har jeg det ikke rart. Altså jeg siger lige nu, fordi man jo ikke kan se billedet, det er jo et meget tidstypisk billede. Jeg genkender næsten kjolen. Det kunne have været min konfirmationskjole. Jeg havde den kjole, mand. Med mamelukker og flæser og lyserøde bånd og håret sat op. Ja. Og farverne på begge billeder. Altså det, er jo, det kunne lige så godt have været billeder fra min barndom. Ja. Men ja, det er et helt andet smil på dit dåbsbillede med din mormor, end det er på dit konfirmationsbillede med din mor. Og jeg tror også, jeg er grædt lige inden. Jeg er helt rød i kinderne, så jeg har en idé om, der er sket et eller andet lige før det. Okay. Og så har jeg en idé om, jeg kan jo ikke spørge hende, men jeg har en idé om, at hun har kigget på det billede og tænkt, nå, det er nok sådan, jeg holder på det barn. Ja, altså. Okay. Ja. Så ingen kærlighed? Nej, bare konsekvent. Ja. Vrede og... Ja. Hvad har det betydet for dig som voksen? Ved du det? Det er jo faktisk i virkeligheden et relevant spørgsmål, fordi, og man kan jo, som jeg også har løftet sløret for, så er der jo ting, jeg for 2 måneder siden opdagede om mig selv, som jeg jo helst faktisk i virkeligheden ikke havde, det er forkert at sige, at jeg ikke havde lyst til at opdage det. Det havde jeg jo bagefter, men lige der havde jeg absolut ikke lyst til at få øje på, at jeg var sådan et menneske. Nej. Men så hvad har det haft af konsekvenser for dig? Altså det har haft de konsekvenser, at jeg i mine unge år, fra jeg var 16 til faktisk indtil jeg mødte min søns far, var meget udadreagerende på rigtig mange områder. Ja. Og jeg skulle teste alle mulige ting af, og alle mulige personer, forskellige ungdomsjobs. Jeg flyttede hjemmefra første gang som 16-årig, for jeg skulle bare ud af døren. Ja. Meget udadreagerende. Hvordan kom det til udtryk? Jamen det kom til udtryk i masser af meget løse forhold. Det kom til udtryk i masser af alkohol. Og når jeg siger alkohol, så er det ikke sådan, altså det var lige så godt meget festagtigt. Ja. Men ikke sådan noget hverdagshalv. Nej, overhovedet ikke. Og meget, skulle bare prøve alle mulige underlige ting, som altså gav nul mening. Ja. Men er det ikke bare at være ung, Lene? Jo, men jeg synes, jeg havde meget fart på. Okay. Og jeg kunne ikke finde ro. Nej. Og da jeg flyttede ind til byen, kunne jeg heller ikke finde ro i noget som helst. Altså jeg passede mine ting og mine studier og mine jobs og sådan noget. Jeg kunne slet ikke finde ro i noget som helst. Altså jeg tumlede rundt og havde ikke styr på mine penge. Altså. Nej. Hver gang jeg fik løn, så brændte pengene i lommen på mig, så jeg kunne slet ikke styre noget som helst. Og jeg oplevede sådan, at jeg ligesom selv begyndte at blive sådan helt høj og helt i kulkælderen. Altså, jeg havde sådan ikke ligesom et almindeligt punkt. Altså, det hele kørte op og ned hele tiden. Ligesom din mor. Ja. Sådan følte jeg det. Ja. Det kan man først se bagefter. Ja. Sådan er det jo. Ja, og nogle gange, så havde jeg jo nærmest ikke nogen penge de sidste 4-5 dage. Og det ved jeg godt, det er der også nogle unge mennesker, der prøver i dag. Ja. Det var ret hæftigt. Ja. Og det var faktisk først, da jeg lærte min søns far at kende, og min søn blev født. Det lærte ham at kende, og min søn efterfølgende også nogle år efter blev født. Altså faldt helt til ro. Okay. Ja. Hvad var det, der gjorde, at du fandt ro? Jamen, det tror jeg bare, at der ligesom var en, der sagde, altså nu skal vi det.
nu skal vi lige det, nu skal vi betale de her regninger, og altså nu skal der lige styr på tingene. Ja. Og så flyttede vi også hurtigt sammen. Vi havde et godt liv, indtil vi blev skilt og sådan nogle ting, og der var ikke noget, altså vi havde det godt, mens vi var sammen. Ja. Men der var ligesom en eller anden, der lige sådan stak en kurs ud på en eller anden måde. Ja. Ja, og det er ham, jeg tror jeg blev skilt, da min søn var en 7-8 år. Men jeg altså, det kan godt være, han bliver forvirret, hvis han hører det her, men jeg er faktisk evigt taknemmelig for, at han ligesom fik ro på. Ja. Det er nok aldrig rigtigt lige for at sagt til ham. Nej. Hermed givet videre til Lines eksmand. Ja. Tak. Tak for det. Tak for det, du var. Ja. Ja. Okay. Og så, så er der jo selvfølgelig nogle forskellige nedslagspunkter, da min mor dør. Hvad sagde du, det var? I 16. 16, ja. Altså, der ligger der jo nogle flasker rundt på gulvet, og der tager min lille søster også lige og sparker noget ind under, sådan. Fordi hvis min onkel eller nogen andre kommer, så er der ingen grund til, at de behøver så følge med i det, vel? Nej, okay. Altså, sjov reaktion. Ja. På en eller anden facon. Ja. Ja. Er du tæt på din søster? Ja. Ja. Meget. Har I været det altid? Altid. Ja. Altid, altså også virkelig. Jeg har gjort, ja, men jeg har altid haft sådan en meget beskyttertrang overfor hende også. Ja. Har hun samme, du sagde, hun var sådan et ønskebarn. Ja. Så har hun sådan samme opfattelse af jeres opvækst, som du har? 0%. Ja. Ja. Hun synes, det har været kærligt. Skønt? Ja. Ja. Du slet ikke øje på, at din mor måske havde noget med noget alkohol og noget hvad? Ikke, slet ikke. Nej, og mange af de ting, som jeg kan huske, har hun ingen erindring om. Okay. Hvad gør det ved jeres forhold? Altså, det har ikke givet gnidninger imellem jer? Nej. Eller? Nej. Men jeg har heller ikke, jeg har aldrig nogensinde haft, vi har talt om det, jeg vil sige kortvarigt, som voksne. Og faktisk nok først efter vi har fået børn, tror jeg, har vi berørt det, men faktisk ikke særlig meget. Okay. Og jeg har faktisk heller ikke, jeg har overhovedet ikke noget behov for ligesom at ødelægge, nu siger jeg glansbilledet. Ja. Det er tit lidt sådan et negativt ord, men jeg har faktisk ikke behov for at ødelægge det. Nej, det forstår jeg godt. Det synes jeg er ret tarveligt. Men man kan jo godt have et behov for, hos mig og min søster er det jo faktisk det omvendte foretegn. Ja. Det er jo mig, der sådan lidt har fornægtet og benægtet, og mest fordi jeg jo ikke har haft en hukommelse omkring tingene før for kort tid siden. Ja. Og hun jo virkelig har haft en voldsom opvækst, må man sige. Ja. Det har jeg også, men det er jo ikke nærheden af hendes. Men hun har jo haft behov for, at jeg sådan har troet på hendes historie. Ja. Og ikke på sådan et, ikke fordi hun ville mig noget ondt, men jeg tror, det er sådan en livsvidende ting, ikke? Hvis ikke du tror på mig, du som levede lige ved siden af mig, hvem skulle så tro på mig? Ja. Ja, og på en eller anden måde kunne det da også være rigtig rart, men jeg kan jo ikke tvinge nogen erindringer ned over et andet menneske. Nej, det kan man ikke. Og jeg synes ikke, jeg har sådan en vi har det godt på alle mulige områder. Jeg synes ikke, det er noget, jeg belemmer. Nej, det forstår jeg godt. Belemmer hende med. Det forstår jeg godt. Og jeg har altid haft sådan en meget stor beskyttertrang overfor hende. Ja. Og det tror jeg måske godt, hun både ved og ikke ved på en eller anden facon. Ja. Men da min mor går bort i 16, skal vi tømme huset. Der er mine forældre blev skilt i 2007, tror jeg. Hvilket er helt ironisk, for de levede som hund og kat i 25 år, ikke? Ja. Hvis ikke mere. Så de blev skilt? I 2007. Okay. Men altså, det kan jeg fortælle lidt mere om. Men da vi skal tømme hendes hus i 2016, det skal jo sælges selvfølgelig. Ja. Der ved jeg, fordi jeg engang har rodet inde i hendes skuffer. Man måtte ikke gå ind i mine forældres soveværelse. Altså ikke, fordi det var bare deres værelse. Ja. Og det er sådan, det er fair nok grænse, altså. Ja. Der kan jeg huske, at jeg finder hendes dagbøger, og der står nogle ret sindssyge ting i de der dagbøger. Okay. Og der er jeg måske, altså du ved, 11, 12, 13 år, måske deromkring. Ja. Og det kan jeg huske, at jeg har læst og tænkt, du milde alfabarmene.
Vil du løfte sløret lidt for, hvad der stod? Ja, altså der står i hvert fald noget af, hvor ulykkelig hun er. Og det her, det er så kort tid efter min lille søster er født. Okay. Og hun er jo født i 83 og sådan noget. Så det er måske et års tid efter. Ja. Så de har begge to været ulykkelige i rigtig mange år. Og så står der, at hun er træt af, at min far passer så meget på mig, og jeg kommer imellem dem, og der står altså sådan nogle vanvittige ting. Ja. Og min far ikke bare kan flytte og du ved, måske tage mig med, eller altså, ja, der står alle mulige ting i de der dagbøger. Ja. Og jeg kan huske, at jeg har læst dem, kigget i dem som barn, og også blevet ked af. Det må da have gjort noget ved det. Ja, det var træls. Ja. Og så skal vi tømme hendes hus som voksen, da hun dør, og så tænker jeg, min lille søster kan i hvert fald ikke se de der dagbøger. No. Altså, så dem på en eller anden, jeg tror måske, jeg har sagt til hende, at de står derhjemme, og så er det ligesom det. Men dem får jeg simpelthen lige snedet ud af et skab. Okay. Så hun ikke... Jeg har næsten nødt til at sige, at hun kigger væk, ikke? Men altså, der er også en hel masse, der op og hjælpe os med at tømme det, og der er meget skrammel op i det hus og sådan noget. Mm. Men det er bare sådan en ting som voksen, hvor man sådan tænker, det må heller lige beskytte hende, så hun ikke kommer til at læse det her, ikke? Altså, hvor dumt er det ikke? Ja. Hun har aldrig bedt om at få lov at læse dem? Nej. Kommer hun til nu? Ja. Eller også lever hun i lykkelig uvidenhed. Ja. Har du selv læst dem igen som voksen? Ja, altså jeg læste i dem, men det er også fordi, jeg har sådan lidt, altså dagbøger er det ikke noget, der er ret privat, hvis man stadigvæk skriver det. Jo. Men derfor kan man jo godt have en opvækst, hvor man er nysgerrig på, hvad var det lige, hvad var det, der skete? Ja, altså jeg har læst dem, efter hun døde. Ja. Og det skulle bare slæskning, men selvfølgelig får jeg ondt af mig selv, men jeg får allermest ondt af hende, fordi hvis man har fået enten en fødselsdepression, eller har været maniodepressiv, eller hvad end det har været, så, og jeg kender ikke så meget til det, så det er ligesom de to ting, jeg måske arbejder ud fra, det kunne være noget af det. Ja. Og det er det, de voksne i familien har sagt sidenhen, at det nok har været noget af det. Ja. Altså, så hun har også haft behov for hjælp, ikke? Altså. Jo. Og det er jo ikke, fordi det er en undskyldning for hverken at slå eller nive eller vaske børns mund med sæbe. Det er jo spildt til det. Ja, det er ret sindssygt. Ja. Altså, se lige kommune Anita kom besøg hjemme hos os, mand, hvis vi gjorde det sammen. Men hvordan får man overhovedet tanken? Det ved jeg da ikke. Men altså, det er jo gammelt ordsprog. Altså, jo. Men alligevel derfor. Til at putte sæbe ind i munden på børn. Ja. Synes alligevel, der er noget af et skridt der. Ja. Var det det vildeste, hun har gjort? Ja, det tror jeg. Ja. Altså, jeg kan også godt huske, at vi faktisk er blevet sådan halvt bundet fast til sengen, for vi ligesom skulle blive liggende. Men det har jeg ligesom om, at det er blevet gjort for sjov, så jeg er ikke helt sikker på, om det er rigtigt, det jeg husker. Okay. Ja. Ja. Og det kan også være, at jeg bare sådan har romantiseret det, men jeg kan huske, det var ret underligt, at vi bare skulle blive liggende, og der ligesom blev rullet noget rundt om os. Ja. Men jeg husker også det, altså husker det som ret mærkeligt, og husker det lidt som om, der var nogen, der grinede imens. Okay. Så derfor det er sådan lidt uklart for mig. Ja. Ja. Har du nogensinde gået i terapi? Har du nogensinde haft det behov? Nej. Fordi du ikke har haft behovet, eller ikke har... Altså, det er jo fordi, jeg selv tror, jeg ikke har behovet. Ja, okay. Fair nok. Ja. Det er klart, ja. Og så bare fordi, at da vi var unge, så tog vi ligesom en beslutning om, at vi skulle være i godt humør. Mig og min søster. Okay. Og det var, og vi skulle bare være i godt humør. Ja. Og det er ikke sådan at forveksle med lalleglad, for jeg går ikke igennem livet og bare sådan fuldstændig lallet. Det er ikke sådan. Nej. Men vi lavede ligesom en pagt, da vi var sådan måske 16 og 20 eller et eller andet deromkring. Vi skulle som udgangspunkt være i godt humør. Ja. Fordi vi kunne ikke arbejde med alt det andet. Nej. Og det vil jeg sige, det er altså... Det er nemt at sige, men det gør altså en kæmpe forskel, at man måske ser en lille smule lysere på tingene. Ja.
Har det været sådan en overlevelsesstrategi i virkeligheden? Ja, men det har været en rigtig god overlevelsesstrategi i rigtig, rigtig mange henseender. Ja. Når noget er svært, at man ligesom fokuserer lidt på det positive, i stedet for kun at falde i det sorte hul. Absolut. Ja. Men det kræver også noget, ikke? Jo, men jeg synes, må bare sige, at hvis man laver den pagt med nogen som helst, og man ligesom efterlever det fra start af, jeg må bare sige, at jeg synes, det har gjort mit liv meget nemmere. Ja, det kan jeg sagtens sætte mig ind i. Men det er også nemt at sige, for jeg kender jo ikke til andet. Nej. Ja. Nej. Så når man sådan er bodegabarn, så har man ofte sådan nogle, jeg tror faktisk det er Al-Anon i USA, der engang lavede sådan en liste med 25 punkter, man sådan kunne krydse af. Ja. Og hvis man kunne krydse, jeg kan ikke huske om det er 6 af i dem, så har man ligesom haft sådan en, det man kalder en traumebarndom, eller sådan en misbrugsbarndom, ikke? Og det er jo sådan de samme tegn, der går igen, og jeg ved ikke, om du sådan kender til de sådan forskellige, men det er jo, du nævner scanner, den der scanningsting, ikke? Gør du stadigvæk det? Scanner du lige sådan et rum, når du kommer ind, og lige sådan tænker, her er stemningen, og derovre er toilettet, og ham derovre i hjørnet behøver jeg ikke lige at tale med, og om maden er der, og... Altså, jeg scanner det i hvert fald også på den måde, at jeg bilder mig ind, at jeg for eksempel kan se en alkoholiker på 2 kilometers afstand. Ja, det kan du givetvis også. Ja. Ja. Og jeg bilder mig også ind, at jeg måske også kan se en alkoholiker, før de selv helt er klar over, at de har et problem. Ja. Ja. Så du har det med. Ja. Ja. Pleaser-genet, har du stadigvæk det? Ja, men jeg vil sige, det er svært aftagende i forhold til, jo ældre jeg bliver. Ja. Altså, fordi så gider jeg ikke, så gider jeg ikke mere. Nej. Og det kan jeg se ret tydeligt, at jeg synes, jeg er blevet sindssygt god til at sige fra. Altså, når folk opfører sig uordentligt, jeg kan næsten ikke have det. Og bare er sådan gennemført tavlige, altså så er de væk. Ja. Og hvis jeg havde været yngre, så har jeg nok bare fundet mig i det, ikke? Ja. Jeg gider det ikke mere. Nej. Har det påvirket dit forhold, altså dine forhold sådan til kærester og mænd at være en pleaser? Ja. Ja, hvordan? Jamen, jeg tror bare, i meget lang tid, der indordnede jeg mig. Altså, hvis du har lyst til det, så gør vi det. Okay. Hvis du gerne vil derhen, så gør vi det jo, hvor man sådan tænker, det gider jeg da virkelig ikke. Jeg har aldrig i mit liv hørt noget så kedeligt. Hvis du gerne vil se det, så gør vi det. Ja. Altså, ja. Så man mister også lidt sig selv nogle gange. Ikke? Ja, jo, det er præcis. Det tror jeg er meget gennemgående for folk. Og jeg tror også, det er derfor, jeg har måttet afslutte, og så lærer man det. Så starter man måske det næste forhold, hvor det stadigvæk er der, men man er opmærksom på det, men man har stadigvæk nogle mønstre og sådan noget. Så får man afsluttet det, og så bliver det sådan ligesom bedre. Man bliver selv bedre og bedre. Ja. Så i dag, hvad da? Er du stadigvæk en pleaser? Altså, jeg har lyst til at sige nej, men det er jo fordi, jeg tror, at jeg ikke er det. Men altså, selvfølgelig, jeg kan godt lide, at der ligesom er styr på det. Jeg kan godt lide, at folk er i godt humør. Tager du ansvaret for stemningen i et rum? Ja. Men hvis der for eksempel er enormt meget uvenskab herover, så bliver jeg meget påvirket af det. Ja. Og det kan være i sociale sammenhæng, det kan være på arbejdspladsen, det kan være alle mulige steder. Hvis der ligesom er noget drama herover, så påvirker det mig. Ja. Og det synes jeg er mega irriterende. Ja. Fordi gider jeg blande mig i andre folks konflikter, hvis det er sådan noget snyder? Nej, det gider jeg faktisk ikke rigtigt. Nej. Men jeg kan sådan mærke, at jeg bliver berørt af det. Ja. Og et eksempel er, for eksempel, jeg sidder jo meget på kontor og sådan nogle ting. Hvis der er en snyder et sted, så tager jeg hellere høretelefoner på. Okay. Ja. Ja, så holder du det ude på den måde. Ja. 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 Det er jo en anden måde at være bodegabarn på, kan man sige. Ja. Ja. Er der noget, du tænker, du gerne vil fortælle? Noget, du havde tænkt, inden du kom? Det kunne jeg faktisk godt tænke mig, at vi talte om. Altså, jeg har jo selv blandet mig rigtig, rigtig meget, og har en meget stor interesse i børns ve og vel. Ja.
Og jeg tror da i hvert fald, at jeg godt kunne tænke mig, at vi blandede os noget mere. Og det er ikke fordi, jeg siger, at hver gang, at man ser, at et lille barn har en beskidt bluse på, så skal der laves nogen retning. Det er slet ikke det, jeg siger, vi er. Men jeg siger bare, der bliver simpelthen stadigvæk grebet for lidt ind. Det er jeg fuldstændig enig med dig i. Ja. Og jeg har jo for eksempel selv lavet en underretning på et sted, hvor jeg boede på et barn, som havde det rigtig, rigtig dårligt. Skete ikke en skid. Nej. Jeg har selv arbejdet som pædagogmedhjælper, hvor jeg har fået barn ind, der har fået blevet slået af sine forældre. Okay. Været på hospitalet hele dagen med barnet, plus en kommunal ansat. Ja. Barnet bliver afleveret til forældrene igen. Nej. Altså, det er en hel dag på hospitalet. Ja. Og jeg siger bare, vi er simpelthen nødt, og det er også derfor, jeg er så begejstret for, at du taler om det her. Vi er simpelthen nødt til at have en eller anden form for aftale med hinanden i den store hvide verden og i samfundet om, hvis vi ser noget, der er helt off. Det kan godt være, at vi ikke ved, hvad vi skal gøre, men så er vi simpelthen lige nødt til at tale lidt om der er nogen, der ved, hvad vi kan gøre ved det. Ja, og det tror jeg faktisk er første skridt, og jeg vil også sige, det der med nogle gange, så kan man godt sådan tænke, men måske ser jeg for meget, måske ser jeg spøgelser, men prøv at høre, hvis du ser spøgelser, så sidder der nogle professionelle mennesker i den anden ende, der nok skal finde ud af, at det er et spøgelse, men jo hellere se et spøgelse for meget end et for lidt, og hellere sige det. Jeg er fuldstændig enig. Jeg har selv været pædagogmedhjælper i sådan en institution, hvor det nærmest kun var udsatte børn. Ikke? Det var det også her. Jeg har siddet med sådan en dreng som sådan en abeunge på min krop en hel dag på hospitalet, med han havde brækket armen, og ville ikke med sin far hjem. Og faren kommer og henter ham, og jeg ender med at tage med den her halvbedukkede far på hospitalet med det her barn hængende på maven, og kommunen gør ingenting. Altså, og en anden dreng, jeg havde jeg jo bad næsten hver morgen, for han lugtede simpelthen så forfærdeligt af afføring og urin og sådan noget. Ikke? Og hans søskende blev fjernet. Når de så blev 14-15 år, så blev de fjernet hjemmefra. Og jeg var sådan, men han er 4. Kan vi ikke starte nu? Så jeg er fuldstændig enig med dig i, at vi gør alt for lidt, og vi er stadigvæk berøringsangste. Og der er stadigvæk et tabu omkring det der. Jeg møder det selv, selvom jeg jo, jeg råber jo bare op. Jeg kigger jo bare folk i øjnene og siger, jeg er bare naturalkoholiker. Og jeg kan jo se, hvordan folk sådan lige stopper. Altså deres hjerner stopper jo et millisekund og tænker, hvad er det, jeg har her? Hvad er hun for en? Og jeg tror, i 9 ud af 10 tilfælde, så er deres første tanke, kan jeg vide, hvad hun så er? Er hun også misbruger, eller helt umulig at være sammen med? Eller, og det er der sikkert nogen, der synes, det skal de fred være med det. Men så tabuet omkring det, tror jeg også, vi skal gøre et eller andet ved. Vi skal tale noget mere om det her. Ja, altså, og det er ikke, for mig er det jo ikke farligt overhovedet at tale om det. Nej. Men der er jo masser af andre, som enten har åbne sår på sjælen, eller som er alt for unge og alt muligt andet. Prøv bare række ud. Og hvis du ikke ved, hvad du skal gøre, så spørg nogle andre, om de måske lige vil hjælpe dig med at glide rundt i det her. Altså det værste, man kan gøre, det er ikke at gøre noget. Og så siger jeg jo lige til dem, der lytter med, at der findes jo virkelig mange rådgivningstelefoner derude. Børns Vilkår har både en børnetelefon, de har faktisk også en forældretelefon. Og jeg fandt faktisk ud af det forleden dag, fordi der var en, der skrev til mig, men når nu man er bodegabarn og bliver voksen, hvor går man så hen, når man ikke ved, hvordan man er en god mor, eller hvordan man nyder omsorg, eller hvordan man... Og så tænkte jeg, det er faktisk et virkelig, virkelig godt spørgsmål. Og så googlede jeg, og Børns Vilkår har en forældretelefon, hvor man kan ringe ind, hvis man er usikker på, hvordan man er forældre. Så sidder der simpelthen uddannede mennesker derinde til at vejlede og guide. Og der findes, altså vi har virkelig mange af den her slags, Tuba har jo selvfølgelig, og Blå Kors har, og så hvis man møder det her, så kan man jo i hvert fald starte med at ringe til en gratis rådgivningslinje. Man kan ringe anonymt. Man kan sige, jeg har set det her barn. Jeg ved faktisk ikke, om jeg skal lave en indberetning, eller om jeg skal lade være. Jeg gætter på, i 10 ud af 10 tilfælde vil de sige, hellere lave en indberetning, end at lade være. Og kan guide i at gøre det. Så lad os starte dermed, vi ligesom griber, at vi bliver opmærksom på, at et barn måske har det skidt. Og så kan der være alle mulige fine grunde til, at barnet har det skidt. Men tænk så, hvis du lige fandt det barn, der faktisk havde brug for, at nogen så det. Det ville jeg, altså hvis det her kunne flytte nogle mennesker derhen, så ville jeg jo virkelig synes, jeg havde gjort noget.
Ja, så har du gjort en kæmpe forskel, men du kan jo se, hvor mange kommentarer du får fra folk, ikke, som synes, du gør et ret vigtigt stykke arbejde. Ja. Og det er jo egentlig imponerende, hvis det der, altså, at den dagsorden ikke er løftet. Men det er den jo ikke. Før, ordentligt. Nej. Altså, det er den ikke. Nej. Så er der nogen, der skriver en bog, og så får de lidt taletid i medierne, ikke? Og så går de sådan lidt i glemsen, fordi det også kræver, at man er konsistent omkring det. Og ja. Men du har et godt liv i dag, Line? Jeg har et strålende liv. Ja, fedt. Ja. Og jeg gik jo fuldstændig, altså jeg elsker min søn overalt på jorden. Og det er der nul tvivl om. Men jeg har jo også altid haft det sådan, at med ham, altså selvfølgelig ikke, da han var 1 år eller sådan noget, men vi taler om alting. Ja. Han må aldrig være bange for at sige noget. Nej. Og jeg har også sagt, altså prøv at høre, vores hus har været åbent for alle. Ja. På alle tidspunkter af livet og alt sådan noget. Og jeg er ligeglad, om der ligger et støvfnug over hjørnet. Altså couldn't care less, ikke? Ja. Men jeg har også taget mig selv i hvert fald de første år af hans liv. Altså han skulle have rent tøj på. Han skulle have pænt tøj på. Vi havde jo selvfølgelig også meget genbrugstøj, og altså, du ved, så kørte man i, der var sådan noget, jeg ved ikke, hvad sådan noget hedder. Her i provinsen hedder det McCoy, så kunne man lige købe sådan 6 billige cowboybukser, og så kunne man ellers bare lige rulle dem op, indtil de passede, eller ned, eller sådan noget, ikke? Ja. Så også, jeg kan jo godt se, at da jeg selv blev mor, så var der også nogle helt modsat reaktioner. Ja. Altså, han skulle se ordentligt ud. Ja. Han skulle have pænt tøj på. Ja. Han skulle opføre sig ordentligt. Altså, ikke sådan, han skulle ikke mases, men han skulle bare være velopdraget. Ja. Så hvis nogen gav ham noget, skulle han selvfølgelig sige tak. Altså, alle sådan nogle ting. Almindelig pli. Ja, og det kunne jeg ligesom godt se på et tidspunkt. Okay, han behøver måske hverken gå i dyrt tøj, når man er barn, altså så pæn behøver man måske heller ikke være, eller alle sådan nogle ting. Men jeg kunne godt mærke, at jeg var lige sådan på vej ud af en tangent, men jeg var selv ville holde en facade, som var fuldstændig unødvendig. Ja. Altså. Ja. Og det kom lige, hvorfor der er jo nogen, der går virkelig ned på at have sådan en baggrund her, og have sådan en barndom, og gentager deres forældres mønstre. Og så er der jo nogen, som dig og mig, der vælger helt sådan trodsigt, næsten. Ja. Sådan helt barnligt trodsigt at stampe i jorden og siger, Nixon Bixen, jeg vil ikke ned ad den der sti. Ja. Og så lugter vi måske lidt til den i ungdommen, i små doser eller sådan, ikke? Jo. Men har du et bud på, hvorfor du gjorde noget andet? Hvordan det endte med, at du faktisk klarede dig? Jeg tror simpelthen, at da jeg ligesom flyttede hjemmefra og tidligt, men også flyttede ind til byen. Ja. Altså for det første den der selvstændighed, og så blev jeg synes bare, jeg blev set, da jeg også var yngre. Altså når jeg så var inde og læse, for eksempel, og havde alle de her jobs ved siden af, så blev jeg bare set som sådan en helt almindelig menneske, og et voksen menneske. Og så synes jeg bare, jeg tror virkelig, at det var bare rart. Altså jobs ved siden af, så sådan studiejobs, eller hvad mener du? Ja. I gymnasiet, eller? Ja, også da jeg var inde og læse økonomi senere hen. Ja. Og så blev jeg bare sådan set som et helt almindeligt menneske. Men der skal alligevel noget til, Line, at gå fra at vokse op hos 2 arbejderklasse ufaglærte mennesker til at tænke, jeg kan da godt tage en bachelor eller en kandidat, eller og tage en uddannelse, det kan jeg faktisk godt. Det er faktisk en mulighed for mig. Ved du, det er ikke sikkert, du ved det, men nu spørger jeg alligevel, ved du, hvad der gjorde, at du sådan der er jo nogle skridt hen til så at være på uddannelsen og have studiejobs og blive set som almindelig og som en ressource og sådan noget. Der er et skridt fra at være 16 år og tænke, nu flytter jeg fra mine ufaglærte forældre, som jo på ingen måde har været rollemodeller ud i noget som helst af det, du gør efterfølgende, til så at tænke, jeg skal da på gymnasiet og på universitetet eller på CBS eller hvad man nu skal. Altså, hvad ved du, hvad det var, der gjorde? Jeg har simpelthen ingen anelse, og jeg har faktisk aldrig tænkt over det. Nej. Men jeg har tænkt over, at jeg i hvert fald gerne ville flytte. Det er ikke sådan, at
har haft øjnene stift rettet mod København og sådan noget. Det har jeg faktisk ikke, men jeg har i hvert fald vidst, at jeg skulle til noget lidt større, hvor jeg måske kunne forsvinde i mængden. Ja. Og ja, men jeg ved det ikke. Jeg har ingen anelse, og jeg har aldrig tænkt over det. Men jeg har tænkt, at jeg skulle et eller andet. Ja. Og jeg skulle... jeg har aldrig tænkt over, at jeg skulle være rig eller noget som helst. Nej. Altså, det har jeg aldrig lyst til. Men jeg har tænkt over, at jeg skulle kunne forsørge mig selv. Ja. Og det er ikke sådan et eller andet feministisk kampråb eller sådan noget. Det er ikke det, jeg mener, men jeg har altid været lidt bevidst om, at jeg skulle tjene nok til, at jeg kunne betale for mig selv. Ja. Så jeg var ikke bare afhængig af, at andre skulle gøre det. Også derfor jeg altid bare har arbejdet løs, også mere end gennemsnittet, tror jeg. Ja. Det er altid sådan tænkt, at det skal være råd til nogle ting. Ja. Kan jeg vide, om det er sådan en ting hos bodega-børn, der klarer sig? Ja. At hvis man klarer sig, så har man også sådan knoklet. Jeg har knoklet. Ej, altså jeg har jo selv haft, jeg tror på et tidspunkt, jeg havde 5 studiejobs, da jeg til folkeskolelærer, ikke? Så jeg havde 5 studiejobs ved siden af, fordi det skulle ikke hedde sig. Nej. Og jeg skulle ikke mangle. Det skulle ikke være sådan, at jeg skulle sige nej til noget, fordi jeg ikke lige havde råd. Så, men kan vide, om det faktisk er sådan et... Ja, det har jeg også knoklet. Ja. Altså, og jeg har hellere ville bruge sommerferien på at arbejde og tjene penge, end at sidde på en eller anden spansk ferieø og drikke hjernen ud, eller sådan noget. Altså, så vil jeg hellere arbejde. Ja. Nå, Line, det har virkelig været spændende. Ja. Jamen, jeg kan da også prøve at mærke noget, at der er åbnet for sluserne, så det kan da godt være, at jeg lige skal ringe til en eller anden, når vi er færdige her. Ja. Sådan det stof til eftertanke, eller hvad? Ja. Ja. Men sådan er det jo, når man sådan... bliver nysgerrig på det, man kommer fra, ikke? Ja. Og hvorfor man gør, og nu, altså prøv at høre, vi har jo alle sammen årsag til, at vi gør, hvad vi gør, men nogle gange er det bare meget interessant at se på, at vi jo ofte gør det samme, når vi har den samme baggrund. Ja. Har vi mere, vi tror, vi sådan skal vende? Vi synes, vi skal... Jeg ved ikke. Skal vi sidde her et par dage? Nej. Det kan vi sagtens. Det er vældig hyggeligt. Jeg skal ikke noget før klokken 8. Nej, det er fint. Jamen, og tak. Tak fordi du tager den op. Det er jeg virkelig taknemmelig for. Jamen, velbekomme. Ja. Jeg føler mig faktisk privilegeret i det her. Jeg føler mig enormt privilegeret over alle de mennesker, der lige nu sådan rækker ud og siger, jeg vil også gerne dele min historie, hvis det kan ændre noget for nogen, eller terapeuter og organisationer. Og, altså, der er jo... Jeg tror bare, der er nogen, der skal ture og tage snakken. Ja. Så tror jeg, der er masser, der gerne vil være med i snakken. Ja. Der er bare nogen, der skal ture og tage den. Ja. Men sådan er det jo med alle bølger, ikke? Nogen må lige være frontpersoner og starte den kedelige samtale, og nu bliver det så dig. Ja. Og det gjorde jeg jo egentlig for mange år siden. Så lagde jeg den lidt ned, og så tænkte jeg her for et par måneder siden, den blev vi da vist ikke færdig med, den samtale. Så nu tager vi den sådan helt til enden. Sådan er det jo mange bølger. De bliver nødt til at komme et par gange i streg. Ja. Jamen Line, tusind tak, fordi du var med. Selvfølgelig. Hvis du har lyttet med hele vejen og sidder tilbage med noget, du ikke helt forstår, eller noget, du gerne vil spørge om, så er du altid velkommen til at skrive til mig på linda@bodegabarn.dk, og du kan også se mere ind på min hjemmeside bodegabarn.dk. Der findes rigtig mange steder, som jeg sagde i podcasten, med gratis telefonrådgivning og støtte. Jeg tænker, at du kan søge det frem på Google, og hvis du virkelig ikke kan finde noget, så er jeg lige her, og så må du kontakte mig. Det er tungt at gå alene med alt det her indeni, at være bodegabarn. Og nogle gange, så skal der bare et øre til, der vil lytte. Og hvis du sidder nu og tænker, jamen jeg skal også være med i den der podcast, så giv mig et kald eller skriv til mig. Jeg leder altid efter mennesker, der vil fortælle deres historier, enten med navn eller anonymt. Jeg hører også gerne fra dig, hvis du arbejder med voksne børn, alkoholikere eller på anden måde er tæt på det her område og har noget på hjertet. Tak fordi du lyttede, og husk, du er virkelig aldrig alene. Du har lyttet til podcasten Bodega Barn med Aarhus Ginger. Har du hørt noget, der gør dig utryg, kan du blandt andre ringe til Dansk Misbrugsbehandling på 70 86 83 15. De svarer døgnet rundt. Samme gør børnetelefonen på 116 111.